startede med en bekymret minister og en meget lang briefing. Og en endnu længere rapport om fraværsproblemet. Problemet er, at fravær fører til frafald, og frafald fører til ingen steder. Men hvordan forklarer man lige det til de unge? Uden at lyde som onkel Hans til familiefesten. Men lad være. I stedet fortæller man, at skolen er et fedt sted, fyldt med gode kammerater og lærere, der brænder for det, de laver. Personer, der savner dig, når du ikke er her, fordi det nogle gange er bedst, når alle er her. Kort sagt, en tilstedeværelseskampagne. Åben benbrud und hofteskred. Skal der til, hvis du ikke skal være med. Det var vores musikvideo. Du kunne selvfølgelig også lave din egen version af musikvideoen og sende den til en, du savner i klassen. Nu skal vi gå om. Hold kæft, hvor dumt. Helt ærligt. Og hvis det ikke virkede, kunne du også sende et wake-up call til din vens mobil. Og hvis det heller ikke virkede, så kunne du stikke en pjekker i radio. Lige nu skulle vi meget gerne have Laura med på telefonen. Hej. Laura, hvad hedder det? Vi har jo fået... Efter kort tid fik kampagnen sit helt eget liv og dukkede op overalt i alle mulige former. Du skal op nu. Fordi du skal op, og du skal i skole. Du er barn, og du skal i skole. Så ses vi bare i morgen 9:00, ikke? Og i vest, når du også er her.